Karsten! Karsten! Karsten, kom så! Hvor fanden blev du af? Undskyld. Det var fordi, jeg skulle lige hænge vasketøj op også. Først mine behov, så din pligt, der ikke også? Ja, undskyld. Det er mig, der skal huske rækkefølgen. Karsten er simpelthen været så utidig i dag, ikke også? Og derfor skal han dø i aften, ikke også? Skal jeg det? Mhm, det skal du. Det kan ikke nytte noget. Hvis den ikke gør, som jeg siger, så går du ud over baby, og så dør baby. Så dør baby. Ja. Og du skal dø nu. Så gå ud og grav din egen grav ude i haven, ikke også? Ja. Men inden du går, så skal du lige sige undskyld. Undskyld. Og til ham også. Undskyld. Sådan der. Afsted med dig. Ja. Og lige inden du dør, så giver man lige en par Kærgården mere. Den vil være færdig, den her. Ja. Det skal bare lidt ærgerligt, at man skal dø. Så kan man lære at opføre sig ordentligt, ikke også? Hvad du hedder igen?